Velkommen til Unibet TV i dag med fokus på returkampen i Champions League mellem Bayern München og Real Madrid. Første kamp jo altså 1-0 sejr til madrilinerne på hjemmebane. Og så lige sådan starter med at høre kort, hvem er favoritter til at gå videre? I min verden så er det Real Madrid. Hvad siger du, Per? Bedømt iskoldt på årtid, så har Morten fuldstændig ret. Det er Real Madrid, der er favoritter nu. Og lad os nu kigge på, på, kampen. Det kan jo godt være, at Bayern så stadig vinder kampen. Hvorfor en fodboldkamp forventer du dig? Jeg, forventer mig en meget, meget spektakulær fodboldkamp, fordi nu, nu, er, nu er situationen jo, at der er jo det her med de her første kampe, at de ender nogle gange sådan lidt salomonisk, altså fordi Bayern München var jo ikke mere desperate efter at få udlignet i, Madrid, end at de siger, okay, nå lidt, det, det, det må vi så æde. Men, men, men nu, nu, må der snige sig noget desperation ind hos, hos Bayern München, og, så, og så, så, er konditionerne jo lige pludselig helt, helt altså Bayern München skal score, og det, de har en stor opgave foran sig i forhold til at, at, afholde Real Madrid fra at score. Det er ikke mange hold, der lykkes, det, som det lykkes for. Så et eller andet sted tror jeg, at Bayern München skal forberede sig på, at de skal lave tre mål. Det kan Bayern München også godt gøre, men så skal de altså spille lidt mere den der vej, <laughs> hvis vi kigger på banen her, i stedet for den der vej. Fordi så luller de bare sig selv og modstanderne i søvn, og så slår de ikke rigtigt. Ja, for jeg synes, de skabte, altså, jeg havde forventet måske lidt flere sådan rigtig store målchancer for Bayern München i den første kamp, men det fik vi ikke rigtig værd. Var det for, simpelthen for, for sideværs? Ja, det var det, det, det. jo efter, efter min smag, og det, det, er jo, det er jo en debat, der har raset i Bayern München specielt her på det seneste, hvor altså i foråret blæste jo alt modstand om kul har jo også gjort det i, i, i Bundesliga'en. Men altså selv mod, mod et, et så dårligt manchester united hold har Bayern München jo nogle problemer, og der der begynder man jo fra alvor, først sådan for alvor at kigge på, jamen altså, ja, udmønter det sig i tilstrækkeligt mange scoringer. Det er det her kolossale spilovertag, som de nærmest har per definition. Altså de første 20 minutter på Bernabeu, der havde Bayern München bolden i over 80 procent af tiden. Det er historisk. Jeg garanterer, at det aldrig nogensinde sket på Bernabeu før nogensinde. Men det skal også udmyndte sig i nogle chancer. For jeg sidder ikke tilbage efter kampen mellem Real Madrid og Bayern München og jeg tænker, det er helt ufatteligt, at Bayern München de ikke scorer. Hold da op, hvor Casillas han spillede fantastisk. Altså jeg synes, at det er Real Madrid, der til trods for Bayerns et spiller spillerovervægt, tilspiller sig de allerstørste målchancer. MP, du følger også tysk fodbold rigtig, tæt. De har jo også haft problemer i de seneste bundesliga -kamp. Jeg ved godt, at de har vundet mesterskabet, og det er, der har været masser af reservespillere ind men det vel også, det smitter vel også af på truppen, at man ikke får scoret de mål, man er vant til. Ja. Men lige præcis det der med, at de allerede har vundet mesterskabet, det var det koldeste mesterskab nogensinde, første gang det tyske mesterskab bliver vundet i marts, at de ved, at hver enkelt bundesliga-kamp, det er sådan lidt, ja, ja, okay, Rekorden med at gå ubesøjet igennem den røgte, de tabte til Augsburg. Selv ikke efter et 0-3 nederlag mod Borussia Dortmund, fornemmede man, at der sådan kom virkelig ild i truppen. Så jeg har en fornemmelse af, at jeg også efter at have set det her lidt for meget, der er gået lidt for meget tiki -taka i den. Begivenhedsløs tiki -taka, det man på tysk kalder brudlose kunst. <laughs> det, det, nytter jo ikke noget, fordi som Morten han kan rigtig siger, Hvornår havde de, en, de havde en kæmpe chance til allersidst, hvor Goethe får fyret af. Men ellers, altså Bayern havde spillet, men Madrid havde chancer. Så der skal, en, der skal et helt andet mindset til, og jeg har en fornemmelse af, at når man ser Bayern hver weekend, at ligakampene, den der med, at de mentalt giver ned og går ned til 95-90%, procent, og det, kan så, det har så ikke engang været nok mod motiverede modstandere i Bundesligaen. Og det er da bestemt ikke nok mod et hold som Real Madrid. Hvis du ikke er på 100% der, så ryger du ud. Men de stod så dybt i Madrid, men Bayern München er jo vant til at spille mod hold i Bundesligaen. Der er ikke rigtig særlig meget på, på egen hånd. Ja, men de er, ikke, de er ikke vant til en kontramaskine, som er så effektiv som, som, som Madrid var. Altså to-tre afleveringer, og så er der kæmpe chancer. Det er den måde, de scorer målet på, og Ronaldo der så formår at brænde lige, lige foran målet. Der kunne de have været foran med 200. Er det det, de skal passe på, Bayern München, den her kontramaskine, som jeg var, jeg var også imponeret af det, første, eller det mål, de scorer? Altså, ja, det tager fem sekunder fra de råber bolden, og så ligger den altså i, i kassen. Det, det, det er jo den bekymring, så, ja. som hold må have, når de møder, møder, Real Madrid med folk, som som Ronaldo Bale, og ikke mindst Angel Di Maria, som har været den seneste halvanden måneds helt store spiller for, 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 Real Madrid. Så ja, selvfølgelig skal de være bekymrede, men på et eller andet tidspunkt, så må Bayern München jo også sige, nu må det briste eller bære. Fordi vi, så må vi bare leve med, at de får nogle kontraschanser, som vi håber på, at, at nøje med hjælp fra, fra de forsvarer, der så trods alt står tilbage, de kan afværge det, fordi vi skal op og, og score de, de nødvendige mål. Så det, der kendetegner de rigtig, rigtig store hold, det er jo det, at de kan rise to the occasion. Altså det her med, jeg kan godt forstå bekymringen, og du er jo ikke den eneste, der har den omkring bare Münchens uh, tilstand, Er de er, de sådan, er de koblet lidt for meget af. Men det kan stadigvæk godt være, at de er stadigvæk et stort hold, og Guardiola i sin Barcelona-tid var jo kendt som en mester i lige præcis det her, at sige, okay, nu, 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 lægger vi de her ligakampe ned, for de betyder ikke noget længere, og så har vi kun fokus på, på Champions League. Og så, jeg vil ikke afskrive bare en møns, men jeg synes bare, at der er også sådan en enorm optimisme i Real Madrid, når de vinder Copa del Rey finalen over, over FC Barcelona uden Ronaldo, og de er lige pludselig, måske en lille faktor alligevel i den spanske mesterskabskamp, der kan de komme sådan lidt fra baghjul, men i og med, at de har den her Copa del Rey triumf, så, så er der egentlig, de har, de, har, de har, Real har, Madrid har i nogen grad deres på det tørre, selvom skuffelsen jo vil være, vil være kolossal, hvis de ikke kommer i Champions League-finalen. Det er jo et definitionsspørgsmål. Det er klart. Men, men på, hvordan, hvordan vil det være i, i, i Bayern München? Altså, de vandt alting sidste år. Jo, har de som sagt sikret mesterskabet for lang tid siden. Ja. Hvor, hvor, hvor meget fylder det her, når du også følger tysk fodbold og, og Bayern München? Bayern den, den sidder jo sådan et eller andet sted langt over de lamper her i, i studiet. Mm. Fordi det er jo lige før, man siger, hvis vi kun vinder mesterskabet, tænk hvis vi ryger ud af Champions League, nu, tænk hvis vi taber pokalfinalen til Dortmund, så er det nærmest en fiasko. Altså det er sådan det, Nå, i, man i, et iopa kun, kun, ja. altså, nu, nu har vi fire trofæer, nu har vi lige pludselig kun et tilbage. Hvad er det for noget pjat? Um, Bayern sidder rigtig, rigtig højt hos, hos Bayern. Altså, selvfølgelig vil man også sige, hvor mange gange har, har det hold ikke været i, i semifinaler og finaler i Champions league over de sidste 5-6 år? Um, men det, man måler sig bare på et helt andet niveau. Det, altså det gør Real Madrid jo også i Spanien. Altså alt andet end det mesterskab er en fiasko. Og på samme måde har man det i München. Hvis vi kigger på kampen morgen, du, du har forduet at, at, Real Madrid går videre. Det kan de jo gøre enten med at spille 0-0, eller ved at selv at score. det er måske den, den nemmeste måde. At, så skal, så du siger, at Bayern München har score måske tre eller fire mål. Tror du, vi får en scoring fra, fra Real Madrid? Ja, det, tror, det tror jeg. Altså, jeg, har også meget svært ved, jeg har egentlig også svært ved at se Real Madrid holde Bayern München væk fra scoren. for Bayern München er et stærkt hold. Det, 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 det må man bare sige fantastiske individualister, som er svære at holde nede. Og det med, hvis man kunne tage Bayern München-brillerne på, så, så vil jeg jo kigge på returkampen mod Manchester United og sige, på det tidspunkt i sæsonen, hvor Bayern München var allermest desperat, altså de kommer bagud med 0-1 mod Manchester United og på vej ud af Champions League, der scorede de altså tre mål i løbet af et kvarter og 20 minutter. Så de, de har jo et topniveau, som vel sagtens er det højest af, af, af alle hold i øjeblikket, og hvis de kan finde, finde det frem, så, så skal de nok score mål. Jeg tror bare ikke, det er nok, for jeg tror, de skal op og score tre, og jeg tror, hun, de score to. Jeg tror, de vinder med 2-1, og det er jo så lige præcis nok til, at Madrid går videre begge hold score, Det var også mange, der havde fedt ud til den første. Jeg var sådan lige, hvis jeg skal være lidt glad for min egen lille spil, spillet på, det kun var det ene hold, der scorede, det vandt jeg så lidt lommepenge på. Men hvordan er det også på, at begge hold score? Det var ikke så højt her i, i den første Nej, det er stadigvæk ikke særlig højt her, fordi det er nemlig det mest sandsynlige scenario, at den ryger ind i begge ender. Jeg tror godt, Bayern-spillerne er klar over, at uh, selv, lad os antage, at den står 0-0 efter måske 45 minutter. Men så er de nødt til at go for broke og så er det nødt til at, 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 presse op, og så kan de ikke undgå at ryge ind i en to kontrastød. Og vi har set, hvor hurtigt Bale kan løbe. Altså, det... Ja, og hvor fine afløbninger de så ligger til hinanden. Ja. Øh. Ja. Ja. Se, altså, jeg hælder lidt til, at kampens udfald altså, de afhænger meget af, hvordan han vælger at stille op den her gang. Det, når man ser på, hvordan Ribery præsterede på Bernabeu, øh, skulle han ikke have startet inden, fordi han har været på vej ned ad bakke, det er den franske landstræner sikkert ikke så glad for, men han har ikke været på det niveau, som vi ved, at han kan spille på. Og der kom først mere dynamik ind i Bayerns spil, da Lahm blev flyttet fra den der midtbaneposition, som Guardiola godt vil have ham til at spille, tilbage på sin bakplads, Rafinha ud, og Ravi Martinez ind i stedet for. Og der kom, mere, og der kom først mere sådan virkelig svung i uh, angrebet i samme at uh, Götze kom ind, og selvfølgelig Møller, uh, fordi den måde, som Bayern spillede på, med, bare med indlæg ind i hovedet og forsøger at ramme Mandzukic. Det dur altså ikke, når Pepper, han klæder den hver eneste gang. Og de havde ikke, de, havde ikke nogen alternativer. så det skal være en meget mere offensivt indrettet Bayern. Og med mere offensivt følger også større risiko. Og der er scoringer i begge. Ja, du siger 2-1 forventer du måske til, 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 Bayern München. Men altså, hvor lang kan de gå? så længe de holder 0-0, så er det bare en enkelt mål for at, sikre sig yderligere 30 minutter spil og eventuelt en altså det, det, det er vel også alt rigtig, rigtig farligt at, lade, at give chancer væk til andre. det er jo det, det, det spil, som der altid er. Det, det, her, det var jo rart, hvis man kunne spille en kamp og være sikker på, at de andre ikke scorede, men det er jo altid som regel forudsætningen for, at man skal lykkes. Altså der, hvor, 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 hvor kampen kan blive sådan lidt underlig, det er jo, hvis vi forestiller os, at Bayern München kommer foran med 1-0. Fordi hvad så? Det er for to år tilbage, to eller tre sæsoner tilbage, der mødes de jo rent faktisk i, i semifinalen, de her to klubber. Og der står der ret hurtigt, at det er det, det, det samme resultat, at Real Madrid taber 2-1 i München, som kommer de for med 2-1. Det, det er allerede situationen efter første halvleg. Og som jeg husker det, så fik vi egentlig 45 plus 30, det, det er det 75 minutters, jeg vil ikke sige tomgang, men sådan en fodbold med håndbremsen trukket, fordi man kendte godt risikoen. Man vidste godt, hvor stærke de andre var den anden vej. Så det er den eneste risiko, jeg kan se for, at, at kampen ikke bliver et kæmpe spektakel. Det er, at, at, at Bayern München ret hurtigt kommer foran med 1-0, og så har man situationen der, hvor begge hold har noget at tabe. Ja, hvor de så ikke måske tør risikere så meget fra som du taler om, per, ikke? og så får vi, og så må vi se, hvem der har de bedste, bedste kræfter til sidst. Men altså, lille fedus til uh, samlet Real Madrid uh, plads i uh, finalen i Champions League, når de to hold mødes i, uh, i München, men også samtidig også lidt fedus til, at uh, Bayern kan uh, snuppe sejren, eller måske Kommer rent ved, ved med en ugegård. Der er masser af spilmuligheder på den kamp, som altid, når der er Champions League på programmet, inde på Unibet.dk. Det er også der du finder alle vores spiltips og analyser rigtig god kamp.